hvis jeg skal blive fundet inden for, lad os sige, kommunalvalget 2013. Vi har en repræsentant hernede, som der stiller op. Hvad nu hvis, at jeg er den eneste, der tænker på, at folk, når de skriver kommunalvalg, fordi, okay, jeg går lige lidt tilbage. Man skal analysere sin situation sådan her og sige, okay, der er nogle mennesker derude, jeg gerne vil snakke med. Der er nogle potentielle kommende kunder, jeg gerne vil have fat i. Der er nogle potentielle kommende arbejdsgiver, jeg gerne vil have fat i. De bruger Google. Hvad leder de efter? Hvis vi må have lov til at bruge Savinas eksempel hernede. Jamen, der kommer til at være nogen op til kommunalvalget 2013, som der vil skrive kommunalvalg 2013. Eller, hvem skal jeg stemme på? Hvem skal jeg stemme på? Og dem vil du da rigtig gerne have ned på din site med en lille fin præsentation af, hvem du er. Fordi det ved man, det vil få dem til måske at stemme på dig. Så det skal være spørgsmål, man tænker, hvad skriver folk i en Google-søgning? Hvem skal jeg stemme på, eller kommunalvalg 2013? Så skal man da have så en platform, hvor når folk de skriver det, så lander man direkte ned i farmen på en. Og på samme måde kan I også tænke, alle jeres interesse, hvordan vil jeg gerne findes? Jeg vil gerne have folk, der søger på Københavns bedste psykolog, eller kemiingeniør med nicheområde inden for det her. De ryger ned i farven på jer, hvis de skriver det her i en Google-søgning. Det kan godt lyde lidt som om, at man lægger fælder ud. Det gør man også lidt. Men hey, det er det, som Google er til for ellers så står man i den situation, som jeg stod i, rent faktisk gerne ville falde ned i en fælde, da det var jeg lidt efter nogle af de her specialister. Og der var ikke nogen fælder, jeg kunne falde ned i. Og det var faktisk mega hamrende ærgerligt og rigtig irriterende, fordi jeg endte med at bruge meget mere tid på at finde de her mennesker. Hvis de nu bare havde haft en website, så havde jeg sparet mig selv for 2 arbejdsdage. Spørgsmål? Anyone? Jeg tror ikke, det er sådan. Det var så det, du sagde med at sætte sin Google-konto til sin hjemmeside, og så have en blog. Og det er lidt dumt spørgsmål, men en blog, altså hvis man har en hjemmeside, og man skriver på den, er det så det samme som en blog, eller skal en blog være på sin særligt, eller en af de der blogforer, eller sådan. Og hvis det er sådan, at det er 2 forskellige, eller at man kan have det på sin hjemmeside, vil du så anbefale, at man har det på sin hjemmeside, eller at man har det 2 forskellige, for at det ligesom... Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Yes, jeg tror udmærket, jeg forstår, hvad du mener. Du kan sagtens have den samlet. WordPress, det er det eneste, jeg anbefaler jer, fordi det er det eneste, jeg kender til. Men der er garanteret masser af andre rigtig gode platforme. WordPress har sådan en funktion, at du har ligesom en landing page, det vil sige, du har ligesom det, som der vil være din website. I kan se det som jeres professionelle CV, eller andet, du ved, der hvor folk de bliver taget imod. Og så har de også en funktion, hvor man kan smide blogindlæg op. Så er det samme nu. Vi har en hjemmeside, som ikke er WordPress. Så kan man også bare derpå oprette en blog? Eller? Ja, der laver du så bare undersider på din hjemmeside. Ikke? Ja. Så det er sådan et æble og pære. Og vil du anbefale, at du havde 2 forskellige? Sådan at, Nej, jeg vil ikke anbefale det, fordi jeg tænker, at hvis man er nybegynder, så vil jeg hellere anbefale, at du får noget gjort, der er simpelt, end at du ikke får noget gjort, fordi det bliver for komplekst. Yes. Google har blogger, og det må en fordel. Ja. Den bruger jeg. Men hvad var det andet? Sagde du WordPress? Eller? WordPress. WordPress. Og det bruger jeg, fordi da jeg skrev ind på YouTube, how to make a blog, eller sådan noget website, så kom der en super god tutorial op, hvor fyren, der fortalte om det, han brugte WordPress. Så igen, det der, vi finder lidt det, vi søger efter. Ikke nødvendigvis det bedste. Jeg fik ikke lige fat i, men også hvis jeg ikke har lavet min hjemmeside nu, om jeg da også skal bruge WordPress, eller er det kun til blog? Du kan bruge det til begge dele. Er det smart at bruge begge dele under WordPress? Du kan bruge Google-blog, du kan bruge en WordPress research. Jamen, hjemmesiden kan være den første sådan landing, eller forsiden, du kommer ind på. Altså forsiden, du kommer ind på, når du går ind i din blog. Ja, selvfølgelig. Jeg vil personligt anbefale Googles blogger, ligesom som Kim siger, fordi det er et Google-produkt, så den bliver automatisk regnet med i den her suppedas, og der er også den fordel, for eksempel hvis man googler mig, at min blog kommer op ret højt, og der er et billede med, fordi den selvfølgelig er linket op med min Google Plus-profil. Jeg har ikke en hjemmeside, men mit argument, når jeg underviser i sociale medier, det har vi alle sammen. Det er side 1 på Google. Hvad kommer der frem, når I bliver googlet? Altså,
den kan man også vælge at betragte som sin hjemmeside. Og derfra er der min blog, der er min LinkedIn-profil, der er min Twitter-konto, der er min Google+. Altså, det er samlingspunktet. Så behovet for en personlig hjemmeside er ikke det samme i dag, som det var for 5 år siden. Du skal hellere engagere dig på de sociale medier, via blogs, via noget, hvor der sker noget interaktion på Twitter, etc., hvor du kan interagere med folk, fordi det er det, der får løftet dig op. Min blog, da jeg havde haft den gående i 3 måneder, havde jeg haft næsten 5.000 besøg, og været inde og kigge på, hvor kom de her mennesker fra. Og cirka 70% af dem kom fra almindelig Google-søgning, og andre kom så fra min LinkedIn-profil og min Twitter osv. Så jeg vil sige, hvis man skulle starte et sted, start med at lave bloggen, og så skriv om de ting, som har en faglig relevans, og som man gerne vil findes på. Og så sørg for at få koblet det op på de andre profiler, du eventuelt også vil have. Fordi så får du helt automatisk sådan en hjemmeside, som er så lidt på Google. Ja. Fordi den traditionelle hjemmeside er meget statisk, og det er sådan lidt, det er vi lidt på vej væk fra. Ja. Så hvis jeg googler how to make a blog on Google, så får jeg opskrift.